Min personlige erfaring med periodisk faste de sidste 6 måneder. Jeg skal være ærlig om opture og nedture og forhåbentligvis give dig lidt indsigt i, om denne tilnærmingen kan fungere for dig også. Til at begynde med havde jeg en streng tankegang, uden fleksibilitet. Jeg satte mig for at følge planen til punkt og prikke, fastende fra kl. M til kald 12 med næste dag. Men ærligt talt, det var ikke let. Jeg følte mig sulten og nervøs næsten hele tiden. Jeg skyndte snart, at det ikke var bærekraftigt at prøve at holde sig til en stiv timeplan, specielt med en 9-5 job. Så jeg bestemte mig for at justere tilnærmingen min. Jeg tillod mig selv lidt fleksibilitet og tog det steg for steg. I stedet for at tvinge alt, tilpassede jeg rutinen min for at passe bedre med arbejdslivet og den naturlige rytmen. Jeg beholdt faste vinduet, men jeg lærte at lytte til kroppen og tilpasse mig gradvis. Denne lille ændring gjorde en stor forskel. Dette er rutinen, jeg har etableret. Jeg faster fra kl. M til middag dagen efter. Under fasten drikker jeg kaffe og kornbasede drikker uden tilsat sukker. Jeg har også gjort nogle bevidste ændringer i kostholdet mit. Jeg har undgået pasta og bearbejdet mad. Jeg fokuserer ikke bare på fastevinduet, men også på at vælge mad, som får mig til at føle mig bra. Efter nogle måneder begyndte jeg at føle mig bra. Jeg følte mig lettere, både fysisk og mentalt, og gik til at med ned i vægt. Men nøglen for mig var ikke bare vægttab, men den generelle følelsen af velvære og at have mere energi gennem dagen. Jeg lærte også, at det er greit at tage en pause fra rutinen, når jeg trænger det, uden at føle skyld. Den fleksibiliteten hjalp mig at holde mig engageret i lang tid. Så er periodisk faste virkelig værd det? Efter min erfaring er svaret ja, men bare hvis du finder en måde at få det til at fungere for dig. Ikke tving dig selv ind i en streng rutine, som får dig til at føle dig dårlig. Find i stedet motivationen din, eksperimenter med justeringer og prøv at dedikere hele 21 dage til det. Når du først finder en rytme, bliver alt mye mere naturligt.